Godmorgen. Det er Adam, som skal være sammen med os. Og Adam, det er Khalid, det er Gunnar. Er du dum på din ansigt? Tror du, jeg skal hilse på skallepande? Ja. Men der bliver masser af tid til at komme til at sige den slags til hinanden. Skal vi, Adam? De rører sig ikke ud af flækken. Nej, de er krafthelvede frække, de møgfugle. Ligesom den slagterhund. Du hjem med dig, den forpullede fugl. Hvad så? Hvad gør vi så? Der bliver ikke mange æbler tilbage til den dejlige kage, Adam. Hvis ikke vi får bukt med det problem her. Perker, at må du være god til at klatre i træer. Kan du kravle op og sætte den? Hallo, jeg snakker ikke til dig, så fat det, mand. Jeg ved i hvert fald ingenting om fugle. Det har vi aldrig prøvet før. Hvad gør man normalt i sådan en situation? Gunnar? Man lader den være i fred, tror jeg. Ivan, hvorfor kan de ikke bare få lov til at spise de æbler? Fordi det er Adams æbler, han vil gerne bage en kage til. Krafthelvede, ham der, han kan ikke få noget bag. Ej, det ved vi jo ingenting om. Og hvis Adam han går rundt med en lille drøm i maven om at bage en kage til, så synes jeg ærligt talt, det er vores opgave at støtte ham. Jeg kan da se på det, han ikke kan bage så meget som den bolle. Hold din kæft, du. Jeg kan da se på det. Pas sgu da. Ja, du kan røve. Hvad fanden ved du om det, din lille perkerlort? Det er godt, Adam. En rigtig indstilling. Sådan en indstilling kommer der nemlig kager ud af. Nu kommer der altså flere. Det er simpelthen så frækt. Kom så, du skal pusse. Pus den. Pus den. Du skal ikke være bange. Kom så, pus den. Han gør den nervøs. Det kan man mærke, synes jeg. Den pisser på den kat, krafthelvede. Det kan alle i den by se. Ja, det fungerer ikke. Lambert er en rigtig fin kat, men den duer simpelthen ikke. Da jeg var lille, der havde min farfar sådan et stort kirsebærtræ. Der var også nogle solsort i. Men han gjorde det, han skød på stykker om morgenen, og lige et par inden han gik i seng. Det er alt. Skød den. Med et våben. Og han brugte et vaffeljern. Selvfølgelig den nok var i våben, Ivan. Hvad for en våben? Sådan lidt her. Ved du hvad? Jeg synes, vi skal prøve det. Tror du kan ramme der, hvor du står? Og det er jo langt væk. Nu vi godt kan bruge pistoler på den kirke. Ja. Krafthelvede, Ivan, det skulle du sagt til mig den tidligere. Ja. Lambert? Lambert, er du okay? Lambert, hvad er det, der skete der? Han er død. Det er en lortekat. Han skød min kat. Nej. Ej, nu må vi altså stoppe med at gå og anklage hinanden for alverdens ting, Gunnar. Det var en gammel kat, den var midt af dage, og så falder det tilfældigvis sammen med, at vi står og skyder en lille smule. Men hvis du gerne vil diskutere det, så synes jeg, vi skal gøre det nu. Godt. Og det har været din far for, så vi har fået talt lidt om ham. Ved du, hvad jeg tror? Jeg tror, det bliver en rigtig god dag. Khalid. Ham er det jo. Ivan, han har spassalarm. Din søn er spasser. Din kone tog sit eget liv. Din mor døde og blev født. Og din far voldtog dig og din søster. Se på mig, Ivan. Ser du på mig? Du bløder ud af den øre. Du bløder ud af den øre, Ivan. Krafthelvede. Den anden vej. Ivan bløder ud af øret. Nå, det har jeg også prøvet. Du skal bare drikke mælk, Ivan. Du skal drikke masser af mælk. Der sad et hår. Ring til hende. Det er 3 af dem. Det bliver en lille kage. Det bliver kraftigt en god kage.
Det er even fortjener god kage. Hvad fanden laver du? Plukker ævler. Sammen med en perker? Hvad er der sket? Ja, det var et lyn. Hvad helvede er der galt med dig? Prøv at gøre os til grin, eller hvad? Hvorfor siger du det? Du render rundt og taler om æblegrød. Du kravler i træer med en nære, og du er blevet idiot, eller hvad? Nå. Esben, jeg synes bare, jeg skal køre igen. Hvad siger du? Jeg siger, at du skal skride for æbletræet, tage din tykke ven med hjem. Jørgen, gider du ikke lige at lære vores lille sorte ven, hvordan man taler til folk her i landet? Så. Hvad fanden laver du? Jeg fik stress. Du kigger selv, han kom med den knæ, den psykopat-knæ. Skyd mig! Okay, der er mange vidner, der er masser af vidner. Det er ikke første gang, han gør den. Skyd mig, Esben! Jeg har sagt undskyld, din fede svin, så hold dig om kæft. Hvad nu, skal vi snakke den ihjel, eller hvad? Esben og Holger, tag ham væk herfra. Det her, det kommer du til at fortryde, du gør. Og dig, dit sorte svin. Du er færdig. Du er død. Hallo, er du dum, eller hvad? Det er mig, der har den pistol. Så op, ved du kan ikke bare stå og skyde folk sådan. Adam, du kigger selv den situation. Han kommer med den skulder. Den psykopat-skulder. Kræfter med du ryg nu. Hvordan så holder du op? Det er fordi, jeg er ude af den balancen. Det kommer på at sige, at I er i den humør. Det er en lortedag, det her. Jeg skrider fra hjem fra den bøsseland. Hold da op, hvor er der mange geværer, det her. Khalid, hvad skal du? Jeg skal på tank. Den stadig skal dø en gang for alle. Vil du ikke hellere blive her? Nej. Nej, du har ikke tænkt dig at skyde nogen, har du? Du blander udenom, Adam. Jeg vil ikke skyde på dig. Den er ikke rigtig. Gunnar måske okay, men ikke dig. Du blander det igen. Jeg skyder på din ansigt. Skal vi ikke tage med sig? Vil du røve med mig? Ja. Det kraft vil være hyggeligt. Men du er ikke ryge den bil. Nej, okay. Ja, Kom, ind med dig. Jeg går lige derind først. Hvorfor? Jeg skal bare låne deres lokum. Okay, 2 minutter, men du er ikke skyde nogen først, Adam. Først jeg kommer. På, Gunnar. Hey! Har I en bagudgang? Så løb, kom afsted. Kom afsted, løb. Hvor er den som ansat, Adam? Ja, de stak af. Kraft helvede, stik af. Er I klar? skal du ikke også lige have nogle smøger med? Nej, kom nu for helvede. Kom nu afsted! Gunnar! Er du blevet ramt? Det gik sgu da meget godt, ikke? I må altså snakke med Ivan. I skal sgu have noget hjælp. Begge to. Det skal han også. Ja. Kom. Og så sæt det hue af. Ja. Tøssegruppe kom på retur. Adam, se, den er vokset. Du går ind i kirken, Khalid. Hallo, jeg løber ikke nogen sted på grund af den bøsseflare. Du er fuldstændig idiot, mand. Prøv at se, hvor mange de er. Gå ind i den kirke nu.